Og du har så valgt at tage fat i Willemanns relativt gammel model, med de 4 livssfærer, en atlet kan befinde sig i, og de overgange, der er der, som den ene model. Ikke? Yes. Og det er fornuftigt nok, vel? Ja, den synes jeg fungerer rigtig godt deskriptivt. Altså den fremhæver vigtigheden i både at kigge på et udviklingsmæssigt perspektiv, altså den her langsigtede udviklingsmodel, men også kigge på de her forskellige plan. Fordi at det er jo noget, som har stor indflydelse på udviklingen, både atletisk, men også som et helt menneske, den her holistiske tankegang. Ja. Så den synes jeg fungerer rigtig godt til ligesom at give et helhedsbillede, det her økologiske tilgang, som er også forklaret, før at jeg gerne vil have med. Ja. Så den synes jeg fungerer fint. Og den anden model, du har taget med, det er Natalia Sambolovas Athletic Career Transition Model. Yes. Altså det er modeller begge dele, ikke? Jo. Og nu vil jeg gå lige på og hårdt her og sige, det er jo netop modeller. Altså jeg har det lidt dobbelt med at kalde det teori, faktisk. Fordi jeg synes, begge modeller er udviklet som, hvad skal man sige, som ovenpå nogle eksisterende teorier om individets forholdning sig til kriser i livet. Ja. Hvorfor er det, du ikke går tilbage til de der originale psykologiske teorier, men tager de her, undskyld mig, let købte modeller? Ja, det kunne man også sagtens. Man kunne sagtens gå tilbage og snakke Schlossberg omkring klassisk transitionsteori. Ja. Men jeg synes bare, at i forhold til et sportsmæssigt perspektiv, der er de her bedre forklaringer. De har nogle andre faktorer indover, blandt andet det her med miljøet, som jeg gerne vil have med, som ikke er med i de klassiske teorier. Men fortæl mig lige, hvordan adskiller det sig fra Schlossbergs egen teori? Altså miljøet, det er nævnt i en kolonne her, eller en kasse herovre, men det er jo ikke sådan, det er jo ikke et redskab, hvor du virkelig kan analysere dine data med. Synes du det? Delvist synes jeg godt, at man kan gå ind og forklare ud fra modellen, men det er klart, at hvis man vil gå helt til bunds med det, så kunne man godt have taget fat i nogle af de mere klassiske teorier, men jeg synes bare, at de har nogle mangler i forhold til Stambolovas videreudvikling. Hvad er det for noget? Jamen blandt andet det her med den økologiske tilgang, men også det her med, hvordan man overhovedet anser en transition. Altså de klassiske ser det som en enkeltstående proces, hvorimod at Stambolova, et enkeltstående tilfælde, som event, et enkeltstående event, hvorimod at Stambolova ser det mere som en proces, hvilket for det første stemmer mere overens med mine tanker omkring det, med den nyere forskning, men også med den måde, som jeg vælger at angribe mit empiri på. Der ser jeg også transitionen ind i universitetsverdenen som en længerevarende proces, og ikke bare en hændelse, der sker den dag, du starter på universitetet. Okay. Så jeg synes, at videreudviklingen passer bedre ind i både, hvad den nyere forskning siger, men også den måde, som jeg gerne vil angribe mit empiri på. Kan du komme i tanke om andre fordele ved, at du beholder det på det her relativt modelagtige niveau? Altså det giver en lidt mere induktiv tilgang til, at jeg kan selv tolke noget ud fra mit data. Jeg behøver ikke at proppe det ind i deciderede kasser, som man ellers skulle kunne, hvis man gik lidt dybere ind i teorien. Så det giver mulighed for både noget videreudvikling, men også en eller anden form for egen fortolkning. Ja, det giver en frihed på en anden måde. Ja, lige præcis. Så mere forpligtende er de jo heller ikke. Nej, altså de kan bruges deskriptivt og delvist forklarende også, synes jeg. Så umiddelbart synes jeg, at det fungerer okay. Der er ikke, fordi der er lavet så lidt forskning på det område, som jeg sidder med, så er der ikke modeller eller teorier, som passer 100% på det, og derfor bliver jeg nødt til at vælge noget, som jeg tænker kunne være nogenlunde beskrivende. Hvis jeg nu skulle udfordre lidt på det, så kan man sige, så er det jo behageligt at have sådan en teori her, et teoretisk framework, som er så modelagtigt og giver dig frirum til at sige, nu kan jeg lave nogle kasser, og så har jeg min empiri, og der kan jeg smække dem ind i, at det er den ene og den anden type coping, ifølge Sambolova, den her atlet viser sig at foretage, eller kan jeg se, at der er nogle sammenfald mellem min empiri og så de her 4 kategorier i Willemanns teori og faserne og sådan noget. Ja. Men så kan man sige, og hvad så? Ja.
Altså, er det interessant nok? Vi taler jo om her, at det ikke bare er et speciale, som jeg sender, så skal læse. Det er en videnskabelig artikel, vi skal have publiceret. Ja. Er det så nok? Jamen, jeg synes ikke endnu... Hvorfor stiller de der? Altså, når du så har sagt, jeg så har puttet det ind i kasserne. Ja. So what?